Hej alle sammen. Så her der prøver vi at gå lidt mere i dybden med, hvad er Jomfru Marias syv sår egentlig? Man tænker jo, altså det kan lyde lidt abstrakt, eller det kan lyde lidt mystisk. Altså hvad er Marias syv sår? Hun blev jo ikke korsfæstet. Hun har ikke sin lidelseshistorie som sådan. Og alligevel så har hun, men det er jo på en anden måde. Og det første, man kan sige, det er, altså, hvad er de syv sår? Hvilke syv sår er det? Og der er de, altså den første, det er Simeons profeti, om at Jomfru Marias eget hjerte også skal blive gennemboret af et svær, for manges tanker kan komme for dag. Det er jo en profeti om den lidelse, som Maria kommer til at opleve ved at se sin egen søn gå igennem den fysiske lidelse, som han blev udsat for. Efter den, så har man flugten til Egypten. Det tænker vi måske ikke så tit over, men Maria var jo fuld menneske, fuldstændig ligesom os. Og sammen med Josef, der har hun taget den her lange tur fra Israel til Egypten, hvor de flygtede. Og dengang var der ikke noget, der hed biler og S-tog og flyvemaskiner, så det har været til fods og på æselryg og så videre. Og det har ikke været en nem tur, det har været en farefyldt tur, og der har nok også været plads til ret mange bekymringer og en del lidelse i at rejse på den måde. Den tredje, det er, at Jesus bliver væk i templet, når til dem af jer, der er forældre, I kan jo nemt sætte jer ind i den lidelse, der er at opdage, at ens barn er væk, og man ikke ved, hvor barnet er. Den panik og den ubehag, der kommer ind ved det. Og det har Maria som mor helt sikkert også oplevet, da det går op for hende, at Jesus ikke var i rejsefølget, og han var væk. Hvor er mit barn? Den fjerde, det er, at Maria, hun møder Jesus på Golgata, og her der begynder hun jo, hvad skal man sige, aktivt at tage del i Jesu lidelse. Her Jesus, han lider selvfølgelig fysisk, han bærer det tunge kors, bliver pisket, spyttet og slået på, så videre. Men Maria, hun er vidne til alt det her. Og igen, hvilken lidelse det ikke må have været at se sit livs største kærlighed blive mishandlet og være velvidende om, at han er fuldstændig uskyldig. Der er absolut intet af det, der rammer ham, som han har fortjent. Men alligevel så går Maria ved hans side og er vidne til det hele. Og det er det smertefulde vidne, som vi mindes der i det fjerde mysterie. Ved det femte mysterie, der er det Maria, der står ved korset. Og igen, der ser vi, hvordan Maria i sine handlinger gentager sine egne ord til ærkeenglen Gabriel, altså se jer, Herrens tjenerinde, det ske mig efter dit ord. Maria, hun står i stilhed ved korset, hun råber og skriger ikke og sviner ikke vagterne til eller noget, men står der og er standhaftig, bliver sammen med sin søn og trøster ham med sit stille nærvær, men samtidig så lider hun selvfølgelig, fordi igen hun ser sin egen søn korsfæstet foran hendes øjne. Den sjette, det er, at Maria selvfølgelig efter korsfæsten, så får hun sin søn i armene. Efter han er blevet dræbt, så bliver han lagt i hendes arme, og hun får lov til at tage sig af ham. Og det er hendes sidste kærlighedsgerning, at hun får lov til at gøre hans legeme i stand og forberede det til graven. Men igen, også en begivenhed fyldt med en enorm lidelse for en mor, at få lagt sin døde søn i sin arme. Og det sidste og syvende mysterie, det er jo så, at Maria faktisk lægger Jesus i graven. Og lægger ham til hvile der, og må gå ud af graven og forlade ham, og lade ham være der, mens hun lever videre. Og det er jo igen også enhver forældres mareridt at begrave sine børn, fordi den naturlige gang er, at det er børnene, der begraver forældrene. Men ikke desto mindre, så har Maria også måtte tage den lidelse på sig. Så alle de her begivenheder til sammen med det, vi kalder Marias syv sorger, og det er dem, som vi går igennem, når vi bærer den smertefulde rosenkrans, at vi faktisk vandrer med Maria igennem de her begivenheder, og sammen med hende betragter Jesus og prøver at ligesom sætte os i Marias sted og være sammen med hende i de her lidelser. Det er typisk en rosenkrans, man bærer som for at gøre bod og for omvendelse. Så i udlandet er det ikke ualmindeligt, at man beder den som en bodsgerning for sine egne sønner, eller at man frembærer nogle andre, som lider, og man beder den for dem på den måde. Sådan. Så, men ellers som alle andre rosenkrans, er den jo forholdsvis frit stillet til, at man kan bede og bruge den til, hvad man vil. Men det er i hvert fald et mindre dyk ned i Marias syv sorger.